Ballerina Bulldog var på besøg i dag på Kalmar Slot. Og hun er en vigtig del af min udstilling. Ballerinaen er et symbol på, hvordan vi kan bygge de indre kræfterne, vi har, når vi trænger til at få ekstra kraft i livet vort. Hun har en hel række forskellige power tools, som hun tager frem og bygger på sin livsrejse. Og derfor var hun her i dag for at minde os om, at vi har disse kræfterne inde i os. I verden i dag så går alting så forfærdeligt fort, og vi kan trænge til at roe ned indiblandt. Og jeg håber, at denne udstillingen på Kalmar Slot kan være med til at bringe lidt ro. Fordi papirklippene er en langsomhedens kunst. Det tager vældig lang tid at lære sig at klippe. Og alle mine klip fortæller en historie. Så han er gået undercover som veps. Udstillingen har været i alle de nordiske lande nu, men jeg har gemt det bedste til slut. Sverige og især Kalmar Slot. Og det vil være vældig, vældig hyggeligt, om folk tog sig tid til at komme hit på dette vakre slotte og se på papirklipudstillingen.